Som patient kan man tage færgen og Bornholmerbussen direkte til Rigshospitalet. For mange patienter er dette tilbud blevet taget rigtig godt imod, som en tryg og nem rejseform. Ja, men det er jo nok primært, fordi der kan vi blive bragt direkte ud til Rigshospitalet. Det er det nemmeste. For ægteparret er en lille ekstra rejsetid opvejet af fordelene med denne rejseform. Ja. Man kan sidde og slappe af hernede, solen og alting. Så i dag har det ikke været en overvindelse. Du har prøvet det et par gange i vintertiden. Ja, altså det er ikke fordi, det er så galt, fordi man er jo ret hurtigt fremme. Og fra 1. juli bliver fordelene endnu flere. For der får man i forbindelse med rejsen tilbud om morgenkomplet med kaffe på færgeruten. Når man skal stige på bussen i Ystad, skal man huske at sige til chaufføren, at man skal ved Rigshospitalet. Kører du til Rigshospitalet? Så man er sikker på at være i den rigtige bus. For familien her, som både tager Bornholmerbussen ud og hjem, er det en god måde at være sammen på, når man skal afsted alligevel. Det er dejligt behageligt. Hvorfor? Jamen altså, du slipper for alt trafikken over i København og skal finde rundt i busser, metro og sådan noget med flyet. Og så, altså i hvert fald hvis man rejser med børn, så er det en fordel, i stedet for bare at skulle op i flyet over, og så kan man hygge sig lidt undervejs. Bornholmerbussen kører først til Københavns Hovedbanegård. Her skal patienterne huske at blive i bussen, for den kører straks videre mod Rigshospitalet. Kort efter, kl. 9.45, ankommer bussen tæt på Rigshospitalet, og patienterne kan vandre det sidste stykke ind på Rigshospitalet. God rejse!